I denne gennemgang af AppMover holder vi fokus på udsendelse af pushbeskederne. Jeg har logget ind på min appmover.dk og har indtastet mit brugernavn og adgangskode. Herefter kommer jeg ind på dashboardet, hvor jeg har mulighed for at klikke ind under markedsføring og beskeder. Inde i markedsføring og beskeder vil man have et generelt overblik over alle de pushbeskeder, der er blevet sendt ud igennem tiden. Det vil sige, skulle jeg have en pushbesked, som jeg ikke er interesseret i, at kunderne de kan gå ind i beskedindbakken på appen og se, så vil jeg kunne trykke på slet og OK. Herefter vil pushbeskeden ikke være synlig inden for kunden længere. Jeg vil også kunne have mulighed for at slå pushbeskederne fra og til. Det vil sige, hvis jeg ikke er interesseret i, at der skal sendes pushbeskeder ud fra den her afdeling, så kan jeg slå funktionen fra. I det her tilfælde her vil jeg gerne have, at der skal sendes pushbeskeder ud, og jeg opretter hermed en besked. I overskriften har jeg taget udgangspunkt i, at jeg er en frisør, og jeg skulle have haft en kunde inden her kl. 11, som har ringet ned 20 minutter før og har meldt fra. Jeg vil dog gerne have fyldt tiden ud alligevel, så jeg går derfor ind i min AppMover selvbetjening og udfylder en overskrift, der hedder, kan du komme ned nu? Og herefter laver jeg 20% på klipning her kl. 11, find inspiration her. Inspirationslinket vælger jeg at trykke på linket, kopiere og sætte ind. Det vil sige, at det der fremkommer for kunden, når de modtager pushbeskeden, det er, kan du komme ned nu, 20% klipning her kl. 11, find inspiration her. Og linket, det vil selvfølgelig være et link, de kan trykke på, og så åbner hjemmesiden sig op på deres telefon. Den er ligesom jeg gerne vil have, den skal se ud, og derfor så går jeg ind og trykker send. Og umiddelbart lige efter vil kunderne modtage en pushbesked, ligesom jeg lige har gjort på min telefon her. Det er sådan pushbeskederne fungerer inde i AppMover.